får navnet ingen julestamme. Og det kan du bare helt alene, hvis du skal køre. Ja, bare kan alene. Ja. Når dere kan se alt dette. Når dere kan se alt det. Er det fordi? Er det bare? Men bare fordi. Er det bare fordi dere gleder dere? Nej, det er bare julestemme. Dere har julestemme. Er det fordi dere har julestemme? Når dere kan se alt det der. Så vil jeg sige julestemme. Og så går julestemme. Og at du ikke glæder dere til jul. Og jeg glæder dig. Men familien har i huset. De kommer til se os. For de har ingen julestemme mere. Ja, det er smagt sent. Ja. Der samt du. Ja. Ja. I stedet stå. I hovedet. Ser Og ikke de det? kommer ikke se os. Ja. Og jeg skal ikke så blive alle sammen. Jeg har slet ikke set det. Se nok, ja. De er stokstændige. Ser du rammer med turister? Ja,